Et økosystem er et afgrænset område i naturen, hvor der er et samspil mellem de levende og døde organismer og deres miljø. Dette kan fx være en sø, skov, hede osv. De fysiske og kemiske forhold kan variere i det omgivende miljø. Der kan være forskel i temperatur, lys, fugtighed, jordens struktur. Disse nævnte forhold kaldes ikke-levende vækstfaktorer, også kaldet abiotiske faktorer. De biotiske faktorer er de levende organismer. Disse levende organismer er i konstant konkurrence om økosystemets ressourcer. De konkurrerer eksempelvis om luft og vand. Netop! Denne plante kaldes en biotisk faktor. Det er fordi, at den også, som tidligere sagt, er i konstant konkurrence med dens omgivende planter. Planter tilegner sig energi på en speciel måde, som afviger fra andre andre levende organismer. Den kan nemlig få energi fra solen ved hjælp af fotosyntese. Fotosyntesen lyder på, at ved hjælp af vand, solenergi og kuldioxid fra jordens atmosfære kan den skabe glukose og ilt. Ja. Glukosen oplagres derefter i planten til senere vækst. Respiration er den proces, der bruges af alle biotiske faktorer til at frigive energien, der er blevet oplagret. Den bruges ved at sukkeret, der er blevet oplagret, spaltes med ilt og frigives i form af vand, CO2 og energi. Bruttoprimærproduktionen er den samlede mængde glukose, en plante producerer i fotosyntesen, mens nettoprimærproduktionen er det, der er tilbage efter respirationen er trukket fra bruttoprimærproduktionen. Den del gemmes til vækst og som depot. Det første led i fødekæden er planter, træer, også kaldet primærproducenter. De bliver så spist af nogle konsumenter, i dagligt talt kaldt dyr. Og når de så indgår i jordens indhold af dødt organisk stof, det såkaldte humus, de bliver så spist af nogle nedbrydere, såsom regnorm. Og når regnorm laver afføring, kommer det ud som fosfat og ammoniak. Fosfat går og bliver næringsstoffer for primærproducenter, og hvorimod ammoniak gennemgår en proces med nitratbakterier, og som derefter bliver til nitrat og indgår i primærproducenter. Hvad er der galt med Lene?